Hey, hvad så YouTube der? Og Brian her. Og jeg har fået en i bilen. Kan I se, hvem det er? Nej? Nå. Hvis I ikke kan det, så skal I lige over se en ting, vi har lavet og noget andet, der hedder Supernova. Formanden himself. Så nu skal Brian opføre sig ordentligt. Svend er ombord. Vi er på vej mod Odense. Odense. Og nede i Odense, der skal vi sådan set. Ingenting. Ikke, der er ingenting planlagt, og det er det sjove af det hele. Det kan jeg faktisk godt lide et eller andet sted. Det er sådan noget, det giver plads til spontanitet og impulsivt noget. Så det er sådan set derfor, jeg holder her. Op midt i ghettoen. Kast mig håndtegn noget over til ham der. Jo, hvor skal du shababs? Shababs. Aarhus er faktisk ikke fødeby, og jo, det er det alligevel. Jeg kommer bare lidt længere udefra. Og det var inden Aarhus blev så stor, for damn, den er bare blevet stor. Jeg har planer om at sætte kamera op, og så har jeg jo købt det her mikrofonsystem. Så nu skal vi lige have tjekket ud, hvordan og hvorledes vi får sat det op. Det kan du ikke købe. Nej, det er ligesom om, det fungerer rigtigt for mig. Jeg får lige understreget, hvad det er, han siger her, så trækker vi lige af den der. Ellers skal jeg styre, så kan du styre pedalerne. Så kunne man selvfølgelig gøre det på den. Se, pind, ja, udsyn. Ikke lovligt. Vi finder lige på en løsning. Hey, okay, hygge, noget, kapsel. Galaxy. Nå. Hey. Nå, velkommen ombord. Og vi har Svante med ombord. Goddag. Vi skal ud og køre, jeg er faktisk rigtig, rigtig spændt på at se, hvordan det her det påvirker det hernede. Den kan svært høres. Åh, det bliver godt! Det bliver godt. Jamen, det er fordi gunmiken der, den fanger næsten alt jo. Ja. Hvordan kom vi lettest ud herfra? Det er nok ikke den vej der. Jo, det er den vej, du er på vej nu. Det er godt. Super. B. Den her, og så... Og så bare er du nedover. Fuld smadret, det er ghettoen, så... Og jeg tænker, du har helt ret i, det skal være... Det skal være med sunglasses. Så til venstre hernede, og så til højre, og så bare... Og så på Silkevej, og så den vej. Jeg tog den nemlig den vej fra. Nej, det der ind igennem det der humble-skumble... Ja, men det var bare den vej, jeg sådan tænkte, den virker nemmest og mest logisk for mig. Til venstre her. Vi tager venstre. Og så kommer man ud på Ringvejen. Ringvejen, ja. Og Ringgaden, den ligger længere inde. Ja, og så til højre her, og så egentlig bare lige ud. Åh, selvfølgelig. Jeg er nede og ramme den her. Nej, du skal ikke lige ind på bussen. Vi holder os lige væk fra bussen. Så tager påkørslen ned ved Viby. Okay. Og så... Ingen banden. Jeg har sådan set valgt at samle Svanden op, fordi jeg kunne lige så godt have sagt, ja, men du kører bare med toget, og så tager jeg derned, når jeg har lyst og sådan noget. Jeg er fuldstændig ligeglad med alle andre. Men nu ved vi alle sammen, at jeg er en hjælpsom person, og er meget, meget glad for at være bare til, ikke? Fordi han har jo en hjerne, som jeg godt kunne tænke mig at grave i, fordi jeg var til det her Supernova-indsamling. Og nu kalder jeg det indsamling. Han vil højst sandsynligt vente om på noget engelsk, og så sige... Fundraiser. Lige præcis. Vi er jo danskere, ikke? Og jeg synes, vi tager for meget engelsk ind i vores sprog. Jeg ved godt, jeg også har en kanal, der er engelsk. Hvilket også gør det lidt en gang imellem. Det er svært. For mig, når jeg hører sådan noget indsamling, så tænker jeg sådan Red Barnet, Kræftens Bekæmpelse. Ja, men... Hvor når jeg hører fundraiser, så tænker jeg sådan mere knap så meget velgørende. Så lige det var derfor, at jeg valgte fundraiser frem for indsamling. Fordi så forbandt jeg det sådan lidt for meget med sådan nogen, der kommer med sådan nogle... Ja, raslebøsser. Raslebøsser. Ja. Ja, vi kan også bare kalde det fast lavn. Ja. Og så ved man, at det går kun til et formål. Men nej, Svante havde jo en hjerne, som jeg fik lov til at bare lige peek ind i. Der var et engelsk udtryk alligevel. Ja. Men det er egentlig lidt imponerende. Undskyld, lov og spændende det hele. Det går bare fuldstændig op og ringe her. Vi sad og snakkede lidt om der kunne være noget omkring det her med at livestreame for mig og ham. Og så omkring Galaxy og Supernova og op til og lige omkring og hele året igennem. For ligesom månedligt at lave en stream, hvor vi indsamler og noget. Det har i hvert fald tænkt en tanke omkring og synes, det kunne være mega fedt. Og nu ved jeg så ikke, hvordan han har det med det, men han skal også have lov ligesom at have sit udsagn i det her. Jamen jeg synes også, det lyder som en rigtig god idé. Også ligesom meget, fordi jeg er interesseret i flere aktiviteter på Galaxys kanal på alle måder. Jeg kunne godt tænke mig at grave i Svantes hjerne, fordi vi sad jo der og snakkede alverdens ting og sager omkring passion, hvad der startede. Og jeg er stadig ikke sikker på, at jeg har fundet ud af, hvad der egentlig startede min YouTube-kanal. Udover det, at jeg måske skulle til Ghana på et eller andet givet tidspunkt i min liv i forhold til noget byggeri, der kører dernede. Det har taget så lang tid for mig om, at jeg kan ikke blive med at holde det hen og vlogge omkring ingenting og blive ved med at køre den på engelsk. Og så tænker jeg samtidig, at jeg er nødt til at undersøge sagen nærmere med det her danske sprog her. Og det er så nok det, der et eller andet sted er drivkraften på min kanal. Det er, at jeg godt kunne tænke mig at vide, hvor er barrieren for mig i dansk og engelsk. Og årsagen til, at jeg startede YouTube og engelsk, at jeg skulle til Ghana på et tidspunkt. Og så vil jeg vise en masse og gøre en masse velgørenhed og fremlægge noget om, hvad vi gjorde og ville gøre dernede i Ghana. Vi fandt ud af, hvad hans passion det var omkring YouTube og hvorfor han gjorde det. Og en, der gav ham rigtig, rigtig god motivation til, hvorfor han gjorde det. Så er min tanke så bare, hvorfor
kunne vi godt tænke os at lave en livestream. Fordi jeg kunne godt tænke mig at putte sådan noget som pengeindsamling ind i den, for ligesom at give et bedre fundament til måske næste supernova. Jeg synes, det er interessant ved livestream-formater, især i forhold til YouTube, er, at jeg har ikke fundet nogen, jeg har nu ikke set nogen streams, der faktisk fungerer med et fast koncept. Og det, jeg ved ikke, om det bare sådan er min hjerne, der skør, men jeg kan godt lide koncepter på YouTube. Når jeg ser livestreams, så ser jeg primært et koncept, og det er gaming. Eller sådan noget løst Q&A. Ja. Det er sjældent, jeg egentlig ser en livestream, hvor der er lagt en plan, som jeg vil se i et tv-program. Ja. Og det synes jeg egentlig kunne være rigtig interessant. De fleste, når de laver en video, planlægger jo, hvad der skal ske i den. Der vil jeg så gerne lige stoppe. Hold fast i din tanke. Dagen i dag, videoen her er overhovedet ikke planlagt udover at vi skal stå op. Vi har noget til stedværelseagtig aktivitet nede i Odense. Jeg skulle hente ham. Vi skulle snakke fra Aarhus, til Odense. Ja. Det er planerne for i dag. Ja. Hvad der sker der? Wup, imellem. No clue. Jeg synes rigtig ofte, når jeg ser en livestream, så ser jeg folk, der går live for at gå live. Og så aner de egentlig ikke, hvad de skal lave. Og så aner det som regel med, at de gamer, eller de sidder og laver en eller anden ligegyldig Q&A eller et eller andet. Ja. Jeg synes, at livestreaming har den rigtig gode effekt, at du kan snakke direkte med dine seere. I realtid, eller i næsten realtid, for der er jo det her lille delay. Læg lige mærke til, at manden brugte dansk ord i stedet for real time. Nice. Kanon, undskyld. Ja, jeg sagde også seer i stedet for viewers. Det er godt. Undskyld, sprog igen. Hvor jeg i hvert fald selv har det sådan nogle gange, at det, så synes jeg videoer, det der, hvor meget skal jeg blive ved med at svare på kommentarer i et kommentarfelt? Ja, og det værste af det hele for mit vedkommende, det er også, når du sidder og spiller. Ja. Nu har jeg selv prøvet at være inde og sige hej, både til dig og til Thomas. Ja. Og det, jeg synes, der er sådan lidt mærkeligt, det er det der med, at du sidder og forsøger at spille et spil, og samtidig, fordi jeg har set, hvordan han kører, det er ikke godt. Men det vi så vil sige her, det er bare, at Brian han tabte tråden. Kan du huske det? Du sagde det med gaming, det synes jeg også er ret interessant. Jeg kan også mærke forskel på, når jeg sidder for eksempel livestreamer, og jeg er gamer. Ja. Jeg kan beslutte mig for at game på to forskellige måder. Hvor det er, du ser en gaming livestream, så ser du det enten fordi ham, der spiller, er god, eller fordi han er underholdende. Jo, der var en afbrudt i tekst. Ja. Billedet kontra det, at du bare sidder der og forsøger at skal besvare, skal spille. Det er sådan set det, jeg vil frem til. Ja, om man skal underholde, eller om man skal være god. Der skal du så først finde ud af, er du god, eller er du underholdende? Eller er du heldig at være begge dele, eller er du uheldig at være ingen af delene? Ja, lige præcis. Og bare på for at på. Ja, hvor jeg har fundet ud af, alt efter hvad spil jeg spiller, men jeg er klart mere over i underholdningsdelen. Ja. Det er også derfor, når du ser mig spille for eksempel Forza, at jeg er lidt ligeglad med, om jeg kører galt. Ja. Fordi jamen, det er ikke lige det, der var det vigtige. Det var egentlig mere om min chat blev underholdt. Og så nogle gange kan det så godt lige være, at jeg går i tryhard mode, fordi jeg konstaterer, at jeg vil også gerne lige vinde løbet. Og så må chatten lige undvære. Så er lige ned og køre direkte ind på spillet. Fokus på spillet. Men for at komme tilbage til det med livestream, og det med, at vi et eller andet sted godt kunne tænke os at gøre noget ud af det. Og det med at lave et fast schema, synes jeg nemlig også er en kanon idé. For det vil kunne gøre, at man undersøgt eller tænkt over. Man er forberedt, når man sætter sig ind til det her, og man ved præcis, hvad du vil snakke om, eller hvad du skal snakke om, eller kan snakke om. Der var lavet så mærke til noget ved vores egen livestream. Det var jo, at der var nogen, der sad og for eksempel skreg ind i mikrofonen. Og der inkluderede jeg mig selv, fordi jeg vil gerne understrege noget. For jeg synes nemlig, det er træls at sidde i den anden ende og have de her propper i ørerne, og du sidder ude i bussen, og du har skruet godt op for lyden, og så lige så er der bare en, der brøler ned i mikken. Ja. Det er det eneste, jeg tænker på. Jeg tænker også på min egen datters hørelse. Det lyder underligt, men det gør jeg faktisk. En ting, jeg kan konstatere, jeg nogle gange er rigtig forundret over, hvor lidt forskellige YouTubere har sat sig ind i den teknik, de bruger. Som for eksempel en mikrofon. Ja. Og lige vide, hvor er det egentlig, den opfanger, eller hvor er det egentlig, det er smart, jeg siger noget eller noget. Ja. Fundet over, hvor mange dobs stadigvæk kører deres kamera. Har fine, dyre kameraer. Ja. Sat i fuld auto. Ja. Hvor sådan tænker, så kunne du lige så godt tage din iPhone. Fuldstændig rigtigt. Der er ingen grund til, at du render rundt med et kamera til 10.000 kroner. Overhovedet ikke. For at det så er sat i fuld auto. Overhovedet ikke, det giver ingen mening. Så kunne du lige så godt købe sådan et der, og så købe en anden mikrofon. Altså det, fordi det her kvalitet, der kommer ud af den her, den er faktisk super god. Den er fin nok og alt det der. Og autofokus, ja, det kan du også på den der. Der er mange ting, men jeg vil give det fuldstændig ret. Jeg kunne aldrig finde på at sætte den der nede på auto. Nej, jeg var pisse fuld, og der var sket en masse ting omkring mig, og der var noget, jeg ikke ville glemme. Ja. Ellers så filmede jeg aldrig på auto. Men min autofokus derimod. Ja. Jamen, autofokus er noget andet. Det er noget helt andet. Jeg savner nogle gange at have en bedre autofokus. Det kan jeg godt forestille mig. Det, han snakker om, når han siger auto, det er ISO'en.
lukketid og lydbalancen. Det er de tre ting, han snakker om. Når jeg snakker fuld auto. Ja, det har ikke noget at gøre med dit autofokus overhovedet, så vi lige får det på plads. Fordi det er en suveræn ting i dag. Ja, ja. Hold op, hvor det lækkert. Nå, hvor fanden kom vi fra? Der kom en kø, og så begyndte vi at snakke i kamera. Vi kom fra skrigende mikrofoner. Det er rigtigt, ja. Lyd og den slags. Mm. Og din... Men undren over, at man ikke sætter sig ind i, hvad det er for noget udstyr. Det synes jeg rigtig ofte. Jeg har set rigtig mange, der sådan lidt... filmer du med et eller... Jeg kan huske i starten, da jeg filmede med min iPad. Ja. Var det sådan rigtig meget. Filmer du med en iPad? Hvordan kan du finde på? Hvordan kan du finde på? Og så kommer de med et stort dyr kamera, og så er det hele på auto. Ja, så er det hele på auto. Og jeg kunne så vise dem det der rimelig gode billede, jeg kunne få med min iPad, fordi jeg havde forståelse for. Men hvis der er lysindfald derfra, hvis jeg sætter den op her, og hvis jeg så gør sådan... Rigtigt. Så får jeg et okay billede. Jeg synes nemlig også, det med lyden, det er en væsentlig ting. Jeg har forsøgt at arbejde meget med lyd. Jeg har faktisk også spurgt dig rigtig meget omkring lyd. Og været rigtig, rigtig ked af den lyd, der kom ud af mit klip, der hedder Supernova Indsamling. Ja. Jeg er rigtig ked af, fordi starten den er fin, midten, slutningen, hvor det faktisk begynder at blive spændende, hvor vi sidder og graver i hans øverste etage. Ja. Der klipper det, eller det jeg så kommer noget. Jeg har også fundet ud af noget rigtig irriterende. Hvad så? Det var den mixer, vi brugte til den indsamling. Ja, ja, ja. Den har en løs forbindelse på den kanal, vi har brugt. Det snakkede du godt nok også om, ja. Så jo, så lige pludselig, så da jeg har sat det til det hele, ja. Der var lyden fin, der var lyden rigtig god. Ja, så har vi lige på et eller andet tidspunkt været hen og skubbet et eller andet. Ja, højst sandsynligt. Ja. Så er der en løs forbindelse, der lige er poppet, så er lyden ned. Ja, men det er ikke så meget det var faktisk mit klipperi, men jeg kan godt følge det, du siger. Ja, op og ned. Ja, niveauerne lige pludselig. Yes, lige præcis. Fordi det kunne jeg godt se, når jeg sad og klippet. Fordi den ene mikrofon, den var så høj, og det var typisk dem, som snakkede højt, der fik den. Ja. Hvorimod ham klaphatten, der ikke vil have mikrofonen op til munden, ikke? Han skulle have haft den. Ja. Hvor de andre, de så sikkert kunne sidde og brølle ned i det, så har vi automatisk haft et problemet der var også, at der ikke var nogen markering på, hvad mikrofon der var, hvad mikrofon. Ja, så jeg tror måske, at den, der var skruet op, fordi det var ham, der havde haft langt væk, der havde startet med at have den. Det kunne godt tænke. Og han så aldrig nogensinde fik den igen, og det så var dem, der snakkede højt. Der er så mange muligheder. Ja. Men det var i hvert fald en af mine egne tanker. Det var, at ham der ikke kunne finde ud af at få mikrofonen op til munden, han skulle have haft den med masser af lyd, og de andre skulle have haft den, så kunne de sidde og råbe og skrige ned i den. Altså, det svinger sådan her. Men ikke for at pege fingre af lydmanden. Hvorfor gør det, fordi? Fordi det er sgu egentlig fint nok. Den lyd, der kom ud af det, det er det. Og folk var bare lige hype nok en gang imellem. Altså det set bare, jeg synes det er fedt. Vi snakker lidt om livestream, vi snakker lidt om, at vi gerne vil have nogle faste ting og sager og regler og rammer ind og sidde og vende og dreje. Og vi kunne godt tænke os at starte op, men hvornår, det ved vi faktisk ikke engang. Nej. Den tanke har vi ikke leget med endnu. Nej. Og hvornår det skal være, og hvorfor det skal være, og hvad tid og dag. Og hvad koncept egentlig skal ligge i. Ja. Enten det skulle dreje sig om Galaxy eller Supernova, ikke? Det er sådan set et bundet koncept. Noget i det. Lige nu, så kan det udvikle sig på 17.000 måder derfra. Ja, så skal det altid være plads til at tage sving. Igen, som han har en tendens til at være flyvsk, sådan lidt af hver. Nej. Så har jeg det par akkurat samme måde. Så man ved aldrig, hvilken retning sådan en stream den kunne finde på at tage, hvis det var, at det var. Ja, det kan jeg lige så godt sige med det samme. Det kan blive til hvad som helst. Det kan blive både fugl og fisk. Fuldstændig. Fordi han har det at lade sig rive mere i en retning, hvis han... det der... Det smager godt. Det lugter godt. Det kan jeg godt lige følge det. Vi gør lidt selv det samme. Det ved vi også godt, dem der følger min kanal. Jeg vil sige, det sjove der kan nogle gange være backtrack og finde ud af, hvordan man ender et sted. Og det er det, jeg godt kan lide ved video. Ja. Nej, hvor kan jeg godt lide det. Fordi en gang imellem, der sidder jeg og tænker, hvordan delen har hun det op der? Haha, jeg har det på video. Jeg skal nok finde ud af det. Ja. Og den har vi allerede lavet to gange i dag, eller tre gange. Præcis ligesom, hvordan delen kom vi derhen? Hjælp, jeg faldt af. Tabt tråd. Damn. Hvad vil du gerne selv sige omkring at livestream? Jamen, jeg vil tage fat i en ting, du har spurgt mig meget om. Er det så svært at livestreame? Ja. Hvor det er en ting, jeg egentlig har tænkt rigtig meget over. Fundet frem til alt, fordi livestreaming er en af de ting, hvor udviklingskurven er ikke linær. I forhold til, når du ingenting ved om streaming, så virker det totalt uoverskueligt. Jamen, det synes jeg, undskyld, jeg siger, men det synes jeg personligt. Fordi jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor livestream angående PlayStation, livestream angående PC, livestreaming med musik, for eksempel. Mm. Altså for mit vedkommende, hvilke kamera har jeg behov for at kan gøre det? Ja. For jeg har et derhjemme. Men der er at indgangsvinkel, når du ingenting ved om livestreaming, så virker det totalt uoverskueligt. Synes jeg lige præcis. Voldsomt uoverskueligt. Så kan man sætte sig ind i noget af det grundlæggende. For eksempel så har YouTube en super simpel gå live funktion, der bare kræver et webcam. Altså så kan du gå live, og du kan få et live billede. Du kan ikke andet end det, end at du går live med billede og lyd. Ja. Men så kan du ikke gøre ligesom, man kommer til at se ind på din kanal, hvor du både har baggrund nej, det kan du ikke.
har, du har dit, ja, det kan man ikke, men du kan gå live med et billede og med lyd. Ja, så det vil sige, at hvis du for eksempel sad med et keyboard eller en ting eller en sag eller et eller andet, og den er USB-tiltrukken, så kan du ikke få den ind over. Nej. Så det er ren billede, ren lyd. Ren billede, ren lyd. Men okay. Så er du i gang. Ja, lige præcis, så er du startet. Så er du startet, og så er den første, alle de der mange tusind overvejelser ud af billedet, så er du faktisk i gang, så streamer du lige pludselig. Ja. Og det er så egentlig super let, for det er bare, det er det kamera, det er den mikrofon, live, bum. Ja. Så nemt har YouTube gjort det. Ja, det er faktisk lidt lækkert. Det er super lækkert, super nemt. Man kan så sige, så er det næste skridt derfra lige pludselig igen super avanceret i forhold til, når man så vil jeg gerne have, så vil jeg måske gerne have et eller andet baggrundsbillede ind, eller jeg vil have et eller andet andet ind. For eksempel, hvis man sad for en green screen. Ja, for eksempel hvis man sad for en green screen. Så kunne du få et andet baggrund ind, et andet billede ind. Ja. Okay. Og så pludselig skulle over, så jeg bruger det, der hedder OBS. Ja, fordi det snakkede Thomas nemlig også om. Jeg også endelig spørger ham lidt omkring det her, hvad han brugte, og for at høre, om I havde noget med det samme at gøre, og det har I så. Men I havde jo ikke noget med det samme redigeringsprogram at gøre. Nej, redigeringsprogram er... Det er bare min tanke for ligesom at høre, spiller I samme boldgade? Og nej, det gør I så ikke. men OBS er sådan mere eller mindre det, der er blevet standarden for alle, der streamer på YouTube eller Twitch. Okay. Fordi i første omgang, det er gratis. Gratis er godt. Gratis er godt. Er det bare så propfyldt med features? Er det det? Ja. Jeg har endnu ikke fundet noget, det ikke kunne. Damn! Og han undersøger meget. Og hvis ikke det er, at det er direkte understøttet i det, så fordi det er open source, så skriver folk separate plugins, du kan downloade, som kan arbejde sammen med det. Hold da. Så hvis det er, at du sidder og har en eller anden idé, og du tænker, kan det her løses, så er det som regel en anden, der har haft den tanke før dig, der har skrevet et program, der kan gøre det. Ja, det er lidt smart, kan vi jo kun tillade sig at sige. Mm. Og det gør jo så, at man har et program, der faktisk kan meget. Det kan jeg rigtig meget. Rigtig, rigtig, rigtig meget. Hold da. Og det er så også det, der nogle gange kan blive den store overvindning af, fordi første gang, du åbner det op... Det virker uoverskueligt. Det virker sindssygt uoverskueligt i forhold til, hvad gør den ting, og hvordan tilføjer jeg det her, og hvordan tilføjer jeg det her. Og nu ser du det her med, at du har de her forskellige kameraer, men ja, hvordan får jeg inputtet fra de kameraer ind i maskinen? Ja, og til at gøre, som du gerne vil. Ja, og få dem til at spytte ud i en opløsning, som også er rar at se på. Ja, for sådan der. Fordi den fejl har jeg begået at bruge et kamera, som jeg tænkte, om det her det virker. Kabel 9, jeg så kunne konstatere, hvorfor ser billedet lort ud? Og så kunne konstatere, at den der HDMI, jo, jeg fandt ud af mit kamera, jo, det optager. I fuld HD 1080p. Ja. Men HDMI-udgangen, der er i 1080i. Okay. Og hvad er forskellen der? Nu har vi fat i det. Ja, nu er du inde på det. Ja. Fortæl mig det så. Hvad er forskellen på P og I? Det er, om billedet er progressivt eller interlaced. Og nu bliver jeg nødt til at bruge det engelsk ord, fordi det er helt jord. Og det vil simpelthen sige, hvordan den viser billedet. Et progressivt signal, den viser billedet linje for linje, duk, hele vejen ned. Ja. Interlaced er et gammelt system, men brugt på billedrørs fjernsyn. Den varierer mellem hver anden linje. Ja. Fordi et gammelt billedrørs fjernsyn, hvis du kun viste linje for linje ned, så nåede billedet i toppen at forsvinde, før billedet i bunden det blev vist. Ja. Det er sådan, det hænger sammen, ja. Nu skal vi så bare huske, hvad forskellen er. At progressiv er linje for linje, interlaced er hver anden linje. Så det er den gamle metode. Interlaced i, det er no-go længere, hvorimod P, det er rigtig godt. Ja, og så er det vist noget med, at du så alligevel kan gå ind på nogle signaler, gå ind og de-interlace dem. Men det kræver, at du har det rigtige software og noget, og bla bla bla. Og så er vi igen ind i det der med at se. Så kommer der en form for delay på selve, fordi at programmet skal behandle den? Ved jeg ikke. Jeg har ikke leget så meget med det. Men jeg kunne bare... i hvert fald næsten forestille sig, for ikke at være... Der kommer noget delay, eller din computer i hvert fald står sådan og begynder at få tics, fordi... ram! Ja, så du ram! Så er det 128? Ja, tak! Sultan! Nej, men det var faktisk super godt, du lige fik fat i det der, fordi jeg har nemlig et kamera derhjemme, og nu har jeg ikke valgt at tage det med, men det er mine bedsteforældres, der kan disk og sådan noget der, og jeg ved ikke, hvad djævelens det ellers kan, men der er sådan en speciel stik op front, som hedder ud, og det ser mystisk ud. Altså, det ligner ikke HDMI-agtigt et eller andet eller noget som helst, men jeg tror på, at det spytter en fornuftig billedkvalitet ud. Og hvis det var et sted at starte, så synes jeg, så kunne det måske være en mulighed. Det, der er ikke det store problem, men det, der kan være problemet med kameraer eksternet, er at finde den rigtige måde at få signalet ind i computeren på. Hvis det nu bare var, at de spyttede signalet ud over USB, men det er der stort set ingen kameraer, der gør. Nej, hvorfor egentlig ikke det? Kan du forklare mig det? Ved du? Har du undersøgt? Nej. Okay, fordi det giver nemlig ingen mening for mig. I dag, der kan du få et USB 3, og det spytter bare ud i
din helvedesfar. Ja. Er du rådenskud? Du kan faktisk, min PC kan køre harddisk, USB 3, direkte over redigeringsprogram og spytte det ud, når jeg er færdig med at redigere det. Ja. Det har du ikke kun med et gammelt harddisk, så kan du ikke finde filen, og den er ikke hurtigt nok. Og, men jeg tror, det er det, der egentlig er årsagen, er, at USB-standarden har ikke været hurtigt nok, og så har man implementeret HDMI-sticks eller SDI-sticks. Ja, okay. Og så har du allerede... Det. Jeg har gjort det engang, det var en løsning. Ja. Men jeg fandt ud af, at hvis jeg tilsluttede mit kamera via USB, så kunne jeg bruge min skærm som en remote monitor. Ja, det har jeg så hørt om før. Og så tog jeg bare den remote monitor, og så kroppede jeg det billede og smækkede ind i mit livestream. Ah. Men det blev så beskåret og trykket og kompresset og... Det var helt åndssvagt, ja. Virkede ikke rigtigt. Nå, okay. Så det jeg har gjort, eller det Galaxy har gjort, ja. Det var jo så smart, jeg var at tænke, det er primært Galaxy, vi laver store streaming events med. Hvordan får vi den bedste kvalitet der? Og der har vi så simpelthen købt et professionelt capture card. Ja. Som er et kort, du putter i din computer, som tager et HDMI, the input, ja. Og laver om til noget, computeren kan forstå. Ah. Det er også meget smart. Det er meget smart. Og det er der jo flere og flere produkter. Det er 1 og 0. Og der findes efterhånden rigtig mange forskellige capture cards i alle mulige prisniveauer med alle mulige forskellige features og ting og sager og hvad opløsning de kan tage og om de er og hvad det hedder. Den her der er sådan en sikringsting. Hvad hedder det? HDVR eller sådan et eller andet. Ja, sådan et eller andet sikring, som er super smart. Det med trådløs? Nej, en piratkopieringssikring. Som blandt andet Sony bruger på deres PlayStation. Ja. Fordi du kan jo for eksempel hente Netflix til PlayStation. Ja. Men for at kunne se Netflix, så kræver det, at det her, hvad hedder det, piratkopiering slået til, for at du ikke bare kan hijack HDMI-signalet. Jeg har jo et capture card, der kan tage imod HDMI-signalet. Så for at jeg ikke bare skal kunne tage, plukke det ind i, og så optage alt fra Netflix på min computer. Så er der simpelthen en fætter, der gør, at den slags kan ikke lade sig gøre, for netop at stoppe pirateri. Og så er der så nogen, der så alligevel har fundet en måde rundt om. Jamen, det er der altid. Det skal der være. Hvis der ikke er det, så er der noget galt i verden. Ikke? Ja. Altså, folk vil gerne have det gratis ud, og folk vil gerne købe gratis. For gratis, det er billigst. Det forstår man sgu godt, at Sony har lavet det der. Ja, det er super smart. Man skal bare lige nogle gange lige tænke over det, når man har slået det til eller fra, og hvad du lige pludselig ikke har noget billede, eller har et billede, eller ikke og kan hvorfor? Bruge det. Ja. Selvfølgelig. De er nu blevet smart nok til, at de faktisk gør dig opmærksom på det. Okay, fedt nok. Tak for det. Sådan, skal du bruge Netflix, skal du lige slå det til. Okay. Og så, smart. Faktisk lidt smart. Meget smart. Og meget kundeservice-minded. Ja. Det kan vi godt lide. Vi kom væk fra livestream igen. Ja, vi bevæger os bare lidt ned ad en tangent. Det er det, jeg siger, at er evig. Han er helt som jo, interessant at grave som jo så er det næste interessante, vi kan gøre, fordi... Hvis man nu siger, at det var grundprincippet omkring en opstart af en stream, for hvor vi sad måske og snakkede om netop sådan et emne, hvor vi tog den sektion, og så snakkede specifikt om det, og så derefter så startede livestreamen, når folk ligesom bare begyndte at komme ind i gåsøjne. Så tænkte jeg, så kan man smide et par minutter af til det, eller hvad sådan det nu må være. Og så derefter så gik man så ind og så snakkede livestream eller et eller andet. Men jeg ved med, at du har sikkert så mange fantastiske idéer af den slags der. I kategorier og i former af størrelse, af format. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen altså, hvordan jeg plejer at sige. Jeg har gjort brug af det engang på HF, hvor jeg siger, hvis bare du siger, hvor lang tid jeg har, så skal jeg nok sørge for at fylde det ud. Okay. Jeg gjorde det engang. Det er en meget sjov historie. Nu totalt sidespring. Ja. Nu får jeg lige en sjov historie. Fra det virkelige liv. Fra det virkelige liv. Fra da Svante gik på HF. Vi havde analyseret en kortfilm. Det var fredag eftermiddag. Ja. Der var ingen, der gad lave noget. Svante konstaterede, der er 20 minutter tilbage i den her time. Min gruppe skal nu fremlægge om lyden. Hvis Svante er smart, så plapper han løs i 18 minutter. Sådan 17 minutter. Sådan lidt over et kvarter. Og så får vi en lille smule tidligere fri. Ja. Så det gjorde Svante. Okay. Og snakkede om alt. Og det skal siges, at den her kortfilm varede 5 minutter eller sådan et eller andet. Så jeg har overanalyseret halvt musikken i sådan et kvarter og 16 minutter sådan et eller andet. I så lang tid, at det ikke gav mening, at den anden gruppe kom op. Og alle i klassen var vilde med det, fordi det betød bare, yes, vi skal ikke lave noget resten af timen. Svante har styr på det her, han snakker bare. Snakker så de lænede sig bare tilbage og var, ja, det er super. Like, der var ikke muligt lige direkte. Og læreren var sådan lidt, god pointe, fordi... Han fulgte jo med. Han var jo ops på, hvad eleven sagde. Ja, ja, og var sådan meget interessant. Og lige præcis interessant. Den nuance havde jeg ikke tænkt over. Og... Det vil sige, at han er kryptisk, han er spændende, han er rigtig, rigtig spændende at grave i. Det kunne jeg virkelig godt forestille mig. Man skal jo bare bespå, at han ikke bliver, fordi han kan også blive rigtig, rigtig nørdet. Det fandt vi ud af på Nej. Han har siddet decideret og tærpet det her tørre for information omkring
Artikel 13. Lige præcis, ja. Artikel 13. Som så blev til 16-17, så har de valgt at bare forholde den til at kalde den 13. Jeg kan ikke finde ud af, men jeg vil ikke, den vil jeg ikke starte dem op på, fordi så falder jeg sgu i søvn, og det er du ikke. Så skal jeg i hvert fald hurtigt gribe rettet. Ja, lige præcis. Prøv lige at se, hvad jeg sidder. Kan vi gennem køb til det her? Ja. Derimod så tænkte jeg på, om man eventuelt kunne tage Svante, Brian, Supernova, Galaxy, livestreaming, og så finder vi nogle emner og putte ind i det. Det tror jeg sagtens, man kunne. Og så skal vi bare stadigvæk have fundet ud af, hvornår vi skal starte op. Det er rigtigt. Det er lige nu det store springende. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi startede op, så vi stadigvæk havde en mulighed for et, reklamere for Supernova, ja. To, eventuelt lave en indsamling, som ikke er med restløbbøsser og til velgørenhed anden også. Så ja. Har vi fået dækket af. Det kunne jeg i hvert fald godt tænke mig. Sådan, så vi havde en mulighed for at få en fanskar måske. Jeg ved ikke, om man kan få det på et år, men med to kanaler og altså der tænker vores egen, ikke? Ja. Og så tænker jeg så inklusive dem der en kanal, Galaxy-kanal. Jeg vil bare gerne sige, at jeg glæder mig helt vildt. På en eller anden måde, så glæder jeg mig helt vildt, at hvis vi får opbygget en fornuftig fanskare og alt sådan noget, så bliver det jo bare rart. Jeg har haft lidt travlt, så jeg har ikke lige, jeg er ikke lige så opdateret på mit... Jamen, jeg startede virksomhedspraktik, ja. Så jeg render rundt i et køkken. Ja. Og det er bare... Det er bare det. Det er bare det, men det er bare... Men det giver ham bare enormt travlt. Jamen, det er bare hårdt, og lige pludselig... Jeg er jo gået arbejdsløs de seneste år, så lige pludselig er jeg i gang med at lave noget. Ja, okay. Det er fra 0 til 100, den er det, ikke sjov. Det er fra 0 til 100, og det er fra... Altså, det er nærmest fra 0 til 200, når det er et køkken. Ja, okay. Den er endnu værre. Det er bare ja, chef. Ja, tak. Det er nikker på nør, og så ja. Hjem og sove. Ja, det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg bruger den, når jeg sidder ude i bussen, og folk lige begynder at dirigere. Ja. Så drejer vi her. Ja, tak. Og det var til højre. Ja, ja tak, siger jeg så. Du siger, det der med at opbygge en fanskare. Ja. Det, jeg har fundet ud af, ja. I hvert fald på min egen kanal, yep. er, at hvis du finder ud af, hvad du vil, og du gør det konsekvent i en periode, så kommer folk også. Ja. Det kan jeg se på min egen kanal i forhold til, hvad jeg reelt vil, at det der også kommer noget vækst på. Og med en livestream, med noget mere gang i Galaxy-kanalen, ved at lave noget content fast i en længere periode, også vil kunne fange nogle seere. Der har jeg valgt at så sige, at jeg kunne godt tænke mig... Men du har valgt det, at du vlogger. Du har jo ikke rundt mellem, at du den ene uge vlogger, så den næste uge, så gamer du, så laver du sketches, så har du lige en enkelt podcast, så laver du et haul af, hvad du har været nede at købe. Ja, altså, okay, på den måde. På den måde. Du, hver gang du uploader, så uploader du ikke noget andet eller noget varierende. Du uploader altid en for mit vedkommende. En vlog i samme genre, hvis man kan sige det sådan. Ja, ja, ja. Jamen, jeg er glad for, at jeg hader at lade folk hænge. Med mindre... At de fortjener det. Ja. Så er det helt okay at lade dem hænge. Der er dem der... Nej, ved du hvad? Den der er sgu ikke god. Den der... Det... What? Nu synes at den nu bliver det her også totalt tidsspring. Ja. Men jeg hader det, når det er, at det er folk, der gør det, fordi de synes, de selv er fede. Der kan jeg så godt finde på at lave den der selv-high five. Ja. Men det er bare, det er jo bare for at understrege en pointe, en joke eller en spøg. Ja. Et eller andet den stil. Vil du ikke godt? Er det dig eller mig? Det er os begge to. Hende? Jeg tror, det er os begge to, for jeg tror, mener på lydløb. Det er bare lige folk, der skriver, hvornår det er, de i Odense. Hvornår de regner med, hvad i Odense på Odense Bense? Det er inde over Banegård. Ja. Inde ved Anker Bøjbanen. Ah, ja, den gider jeg slet ikke snakke om. Lige overfor, hvor var det var, vi har holdt Supernova. Det er rigtigt, og derfor gider jeg godt snakke om, men ellers ikke. Nej, vi har jo sådan en som herren her fra Aarhus, Gellerup, mig selv, også Aarhus barn, men nu har de jo valgt at lave den let. Man. Det har ikke været noget let at komme igennem. Den er en hel kop te for sig selv, synes jeg. Jeg vil bare lige understrege det. Ja. Jamen, så er det Ankerbøjbanen. Ja, Anker. Jeg tror, altså de der letbaner, de har forsøgt rundt om i Danmark. Jeg har ikke hørt om nogen steder, at der er nogen, der sådan er blevet synderligt begejstret for det. Modtaget med imødekommende. Jeg synes, den bedste var den dag, det var de meddelt, at letbanen kan ikke køre på Randersvej på grund af, at der er blade på sporet. Hold da, skulle ikke mere til at vælge tog? Nej, så var den ud af, at det var kun de store vognsæt, der kunne det. Det var kun de store vognsæt, der var tunge nok til at kunne bekæmpe blade. Og det er altså bladene fra træerne, ikke et avisblad, ikke en reklame. Ikke vagtårnet at vågne op fra Jehovas vidner. Nej, for eksempel. Jamen, altså, ja, mit bedste det er en sang fra før jeg blev født. Ja? MC Ejners, det er jul, det er cool. Den er god, men hvad synger han? Ja, han synger den første julesne. Det er klart, sådan en sag må komme bag på DSB. Okay. Den. Det er det, jeg siger. Han er så sjov. Han er kryptisk. Når han går ind i noget, går han ind i noget alvorligt. Men igen, der... Og så har jeg bare en referenceramme, der er totalt åndssvag i forhold til min alder. Absolut. Han matcher ikke sin alder. Han burde faktisk være jævn alder med mig, hvis ikke. Jeg turde egentlig godt sige lidt ældre. Ja, grå hår og grå guld, du ved. Det har han bare heller ikke. Han har bare en helvedes viden. Vil du ikke godt lade være med at ruste den her? Det var egentlig godt.
Jeg er lidt til at blive søsyg, jeg tænker. Jeg har sådan lidt en tanke om, i de her livestreams, for at holde det som hovedpunktet i dag. Ja. Jeg kan lige så godt være træls at gøre det. Jo, men det er det. Så tænker jeg, at vi skal have gravet i hans hjerne samtidig. Så vi skal have fundet ud af nogle spørgsmål. Og det her, det er til alle. Ikke mig specifikt, det er til alle. Vi skal have lavet nogle spørgsmål til ham nu. Vi skal bare have gravet i det hoved der. Fundet ud af, hvad manden han ved. Og hvis han ikke ved det, plejer han som regel at være den der type, der også nok skal finde ud af, hvordan og hvorledes. Og hvis det er, altså okay, nu skal vi også være realistiske og formålet med livet, den dropper vi med det samme. Den er udelukket. Den er ingen, der stiller spørgsmål til. Jamen jeg vil sige, på den måde, jeg tror, at statementet er rigtigt på et individuelt niveau. At for nogen kan der være frihed i arbejde. Ja, især hvis du skal væk fra konen. Ja. Nå, for arbejde er dig. I forhold til... altså i forhold til det der citat med, nogen siger, at nogen arbejder for at leve, og andre lever for at arbejde. Ja. Hvad kan man tage for mig, der er det der med, at jeg arbejder for at leve. Du arbejder for at leve. Jamen det er rigtigt. Ja. Uden arbejde har du ikke mad på bordet. Ja, men jeg lever ikke for at arbejde. Det er ikke sådan, at jeg synes, at det arbejde er det, der giver mit liv formål. Nej, okay. Jeg elsker at stå op om morgenen. Mm. Jeg elsker at sove, og jeg hader at gå sent i seng. Men jeg gør det, fordi jeg har to ting, jeg elsker. Mm. Jeg har mit arbejde, og jeg har mit YouTube. Men jeg vil sige, du skal også vælge, altså... Du skal selvfølgelig også vælge et arbejde, du kan lide. Lige præcis. Det er en vigtig ting. Det gør det så meget nemmere. Det gør det så meget nemmere, det gør det så meget federe. Det er også derfor, jeg faktisk smed den der ind på Galaxy-gruppen, hvis du har set den videoklip. Jeg så godt, du smækkede videolinken. Jeg er ikke helt sikker på, hvad man siger. Nej, det er en mørk fyr, der ligger i en seng og står op og fortæller om arbejde. At arbejde giver stressfaktorer og alt muligt andet, hvis du står op til et arbejde, du ikke kan lide. Ja, selvfølgelig, du skal vælge et arbejde, du kan lide. Men for mig er livet også bare så meget mere end arbejde. Der er så mange flere ting, som jeg kan rigtig godt lide at rejse. Jeg gør det så. Det kræver så bare, at man kan. Det kræver så bare, at man kan. Og der kan jeg sige, lige nu er en situation, hvor jeg ikke overhovedet kan. Så må jeg glæde mig over at kunne udforske bare Aarhus, min egen by. Yeah. Men det er også en god, nem rejse. Den koster ikke alverden andet end gummidæk, robrødsmot. Ja, eller gå ben. Eller ja. Men det jeg ved, det tager en time fra Aarhus Banegård og hjem til mig selv. Det tager en time at gå. Ja, det tager 45 minutter at gå ind fra Banegården og ud til Kaj Munksvej. Fra Kaj Munksvej? Ud i Viby. Og også i beruset tilstand. Jeg ved så ikke, om det vil gøre en forskel, hvis man ikke er beruset, fordi der er ikke så meget slinger i valsen. Nå, sideinfo. Ja. Det er bare, hvor er vi egentlig på vej hen, ja? Hvor er vi egentlig på vej hen? Vi var på vej udover til Odense. Okay, godt. Ja. Og Kaj Munksvej er for mit vedkommende... Det er formålet med livet. Yes. Eller livets formål, og ja. Jeg tror, at formålet med livet netop er den skønne ting, at det er individuelt fra person til person. Ja. Så for nogen er formålet med livet at arbejde. Ja. For nogen er formålet med livet familielivet. Ja. For nogen er formålet med livet at rejse. Ja. For nogen er formålet med livet at være kreativ. For nogen er formålet med livet... På den måde, så bliver det faktisk individuelt, som han startede med at sige, langt tilbage. Ja. Jeg tror, det var op omkring afkørsel. Ah, det vil være omkring Haslebakker, eller? Det har vi ikke engang været i dag. Også lidt Kaselbakker. Nej. Så er vi kørt for langt i hvert fald. Jeg synes rigtig mange ting. Jeg synes, han er mega spændende. Han er interessant. Det var også noget det der med, når du sagde et afspring. Fra livestream til formål med livet. Nej, men jeg tror ikke, jeg har med at sige andet end bare igen. Det var noget sidespring fra livestreaming til meningen med, eller formålet med livet. Det var det. Aldeles også, så det basker. Men det gør ikke noget, og det er det, jeg synes, der er så fedt. Fordi det viser jo bare, hvor lang tid vi egentlig kan ende med at sidde og snakke på en livestream. Ja. Så er spørgsmålet, om andre folk vil finde det underholdende eller spændende. Min tanke er, at man tager en emne op, samtidig med, at du har et hovedemne, som er et gennemgående emne på alle livestreams. Et hovedemne, hvor du så går ind og så siger, jamen fint nok, livestream fra bunden af, hvordan kommer du i gang, hvordan starter du op, alt det her. Og så tage en bid af gangen til at starte vores egen stream op med, og når man så endelig er i gang, jamen, så snakker vi så. Og så kører du ud af, så får man så startet ham op, og så skal han nok finde ud af at fylde resten af tiden ud. Så skal jeg prøve at se, om jeg kommer ind med nogle emner en gang imellem, og se, om jeg kan få ramt noget, som vi alle sammen også har interesse for. Lidt for sådan en stopklods i. Ja, lige præcis. Altså lige en kæp i hjul. Nu kører der sgu for stærkt vand der. Kan der så også sætte farten ned? Okay. Og derudover så andre ting, hvor jeg sådan sidder og tænker, jamen det kunne være fint nok. Hvad er det sidste nye, der er sket inden for Galaxy? Eller hvad er det sidste nye, der er sket inden for Supernova? Eller har vi en opdatering på, hvad der er kommet ind på kontoen? Eller et eller andet i den stil. Så vi har også en gang med at få formand med en, måske få nogle gæster med en, har jeg også tænkt lidt på, om det kunne lade sig gøre i forhold til, hvad vi har af mennesker ude, der kunne være interessante for os, som vi kunne have interesse for. Mm. Hvad havde jeg mere i tankerne? Jo, så havde jeg nogle emner i tankerne omkring basale inden for... Ikke gå i dybden med et kamera, ikke fortælle, hvad det sidste nye blogging-kamera er, eller sådan noget. Men
måske fortælle om vores egen erfaring og fortælle om vores egen interesse for ting og ja, billeder for eksempel, redigering, ja. Trække et eller andet videoklip op og så sige, det her det så jeg her sidste uge, det har faktisk en rigtig god pointe. Jeg synes måske, at I lige skulle tage ind og se det, eller lad os lige se det igennem, tage en snak omkring, hallo, hvorfor siger han sådan, hvorfor gør han sådan, hvad synes du omkring det? Og... Hvorfor virker det, hvorfor ja. Fungerer det her klip, eller ja. Hvorfor fungerer det ikke? Ja, ikke noget for at sidde og række ned på andre, eller noget som helst kan være positivt. Konstruktiv kritik. Ja, og jeg sidder rigtig nogle gange, når jeg ser nogle andre, så tænker jeg sådan lidt, hvorfor er det, at jeg synes, det her, du synes, den her vlog ikke er interessant længere? Det falder da alligevel ind, den tanke. Ja, det falder mig ind, fordi jeg skulle det er ikke sige... noget med, at det her er bare kedeligt. Videre. Ikke noget med at tænke over, hvorfor eller noget sådan noget. Bare videre. Det er der altså rigtig mange, der gør. Det er der rigtig mange, der gør, men på den måde har jeg fundet ud af, at der er jeg ekstremt sær. Fordi hvis jeg først begynder at se en YouTube-video, ja. Så ser jeg den til enden. Medmindre den er virkelig, virkelig dårlig. Medmindre vi er ude i det vafler. Fordi så efter synes jeg på, hvad var det, der gjorde, jeg klikkede på den her video? Ja. Og hvorfor er det så, at jeg efter jeg har klikket på den, ikke synes, den er interessant alligevel? Er det så været, at der er en mangel på sammenhæng mellem det, den siger, den handler om, og det, den handler om? Eller er det, og det er det, som jeg har fundet frem til, der er problemet med dansk YouTube, er, bliver ideen pint ud til at vare i 17 minutter, hvor den skulle have været 7. Og det er der rigtig mange idéer på YouTube, der bliver... Der kan jeg, godt, jeg kan godt vælge at pege fingre, men jeg vil altid have tre peget ind mod mig selv. Ja. For jeg har et seriøst problem omkring det her. Ja. Med at sige, jeg har valgt at optage en hel dag, jeg har valgt at optage samtlige sekvenser. Hvorfor har jeg valgt at optage dem? Jamen, jeg må formentlig mene, at der er noget informativ info i hver klip. Jamen, ellers har jeg ikke valgt at optage det. Fordi mine bliver tit ofte 17-23 uger. Ja. Men det, jeg ofte hader, det er, når folk starter med at komme med sådan en disclaimer. Hvad tænker du disclaimer? Sådan et eller andet med, du må undskylde, men lyden i det her, der er nogle lydproblemer, eller der er noget, der er ude af fokus, eller det er filmet med et andet kamera, end jeg plejer, så kvaliteten er lidt lavere. Jeg har ikke noget imod, det er fint nok, nej, folk gør opmærksom på endelig, det. Fortæl mig endelig, hvorfor. Men det er fint nok, at man bare nævner i starten, jeg filmer med et andet kamera, så kvaliteten er anderledes. Så har man egentlig sagt, hvad man skal sige. Jeg synes rigtig ofte, at folk, den der lille besked der med, jamen jeg har måske filmet med et andet kamera, eller der er lige et sted, hvor lyden er dårlig, eller et eller andet. Ja. At folk er så bange for, at folk giver dem totalt hug og bare dislike. Jamen sådan er unsubscriber. Dansk. Hvis du bliver nødt til at sige, bruge 5 minutter på undskyld for 1 minut. Jo. Okay. Og det ser jeg rigtig ofte, at nogen, de undskylder i 5 minutter for noget, der var 1 minut. Og kunne have været 1. Undskyldningen kunne have været, der er lige nogle klip her, der er filmet med et andet kamera, end jeg plejer at bruge, så jeg undskylder lidt, kvaliteten er lavere. Yes. Så har du sagt alt, hvad du skal bruge. Jeg har ikke behov for hele forklaringen på, hvorfor det er, at du nu filmer med et andet kamera. Nej, fordi du har tabt kameraet i vand, og så det vand der, det kunne du ikke få ud, og bla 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 bla, allerede der er der gået 5 minutter. Så nu filmer jeg med et andet. Ja. Film, og dig, det er vi. Det er vi. Du er lidt royal. Vi er royal herovre, det er vi her. Ja, godt. Nå, tilbage. Redigere, færdig. Og jeg var sådan tænkt, det er fedt. Jeg mangler bare lige at smide mit logo ind. Fedt, så er den på plads. Og det er nemlig lige præcis, jeg optog med det her kamera. Og det er min første danske optagelse for at finde ud af, hvordan er den egentlig skruet sammen. Hvordan, så jeg tog bare det der kamera, og lyden på sådan en kamera, den opfanger alt omkring. Den er fuldstændig ligeglad. Der er ikke noget censur eller noget filt eller den noget. Er alt opfattende. Det er den nemlig. Den kan lide det hele, den tager imod det hele, den er bare glad for det hele. Det er bare super godt. Så det er sådan set der, jeg stod i går aften. Så jeg var nødt til at sige, jeg smider lige en tekst ind herover, hvor der står i starten, sorry for bla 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 bla. Det var i, 3-5 sekunder, den tekst der, hvor den fortæller den information. Jeg beklager lyden. Men du gør det også med en tekst? Ja. Du plaprer ikke i flere minutter i starten af din video. Nej, men det gjorde vi nok også. Jeg sagde lige hurtigt. Tre linjer og sådan noget. Ja, men det... for at sikre, at folk ved det fra det, de kommer ind, ja. Så kan det godt være, at jeg lige hurtigt nævner det. Lyden er anderledes, og derfor så vlogger jeg lige på det her kamera, fordi jeg er nødt til at finde ud af, hvordan jeg selv har det med det. Men og det giver også mening at nævne. Så bliver det så ikke til mere. Ja. Det er, at din forklaring om problemet er længere end problemet. Ja, så nej. Så får jeg også en forventning om, okay, jeg skal være forberedt på, at der kommer noget, der er virkelig, virkelig dårligt. Altså, det er sådan virkelig flikkerne og virkelig muligt, hvor du sådan ligesom tænker, okay, eller er så det der optaget med en kartoffel? Ja. Hvis du kommer med så lang undskyldning, så har jeg også nogle gange den der med, jamen hvorfor har du så valgt stadigvæk at udgive det, eller hvorfor har du så valgt stadigvæk at tage det klip med, hvis du føler, det er nødvendigt at komme med så stor en undskyldning for det, hvis du føler, det er så dårlig kvalitet, men du vil stadigvæk gerne lægge navn til det. Okay, det her klip, så nogle gange så konstaterer, okay, det her klip er ikke blevet lige så godt, som jeg vil have det, men det har en vigtig pointe i min fortælling. Derfor tager jeg det med, som jeg siger, jeg beklager
erklære det ud af fokus, eller at mit problem er som regel, at jeg totalt smadrer min hvidbalance. Ja. Det hænder ret ofte. Nå, så lige opmærksom på det, men vurderer, at klippet er så vigtigt for historien, for fortællingen, at derfor er det med. Kontra i andre gange at sige, det her klip er så dårligt. Det har ikke nogen større del i min fortælling. Jeg smider det væk, fordi jeg kan ikke stå inden for det. Ja, det har jeg faktisk selv gjort. Og jeg har nævnt lige præcis et klip, som jeg tror ovenikøbet, jeg kommer til at nævne i en af mine andre klip, omkring, at mig og min datter har stået og lavet en optagelse en søndag. Mm. Eller var det lørdag? Det var en lørdag, fordi jeg optager selv noget yderligere søndag. Jeg kan love dig for, at jeg skrækgrinede, da vi havde det hylemor, som vi havde en sindssygt god dag, mig og min datter. Men på grund af mit hukommelseskort har en effekt, gør bare, at informationen, der kommer noget støj ind over. Og derfor har jeg valgt at sige til mig selv, nu skal jeg ud af at have gjort noget ved det lyd. Og derfor så lavede jeg et klip i går, der hedder nemlig lige præcis noget omkring lyd. Hvor jeg går ud og køber de her Livinere mics, som jeg har investeret i, og en Zoom H-Z1. Hvad kalder du dem? Nivea mics? Er det håndkring? Livi? Jeg tror, de hedder Livinere mics. Hedder det ikke Lavalier? Det er sgu da det, de gør. Spørg da eksperten, ikke også? Jeg slynger bare noget ud, som sådan cirka lyder rigtigt. Du kan bare kalde dem klemmemikrofon. Knaphulsmikrofoner, tror det jeg. Det kan du også kalde. Jeg gider slet ikke sige noget her. Svante, hvad kalder man Brian Susti? Spørg Svante. Drop Google. Ny ven. Hej Svante, jeg står nede i Afrika. Hvad er bedst her? Jeg blev imod sår fra slangebide, ja. og vi har med den grønne mambærker. Ja, nu skal du lige se på jer. Du går hen på hospitalet med den grønne mamba og siger, jeg blev bidt af den her. Så er problemet løst. Ah, fedt, tak for det. Det er faktisk det, de opfordrer til. Hvis du bliver bidt af en slange, så fang slangen og tag med på hospitalet. Åh, super god. Så får du lige 6 bid mere. Ej, det skal du ikke tænke på. Det er ikke det, du dør af. Det er det første. Ah, okay. Super. Yeah. Jamen, det er bare noget med, at det er nemmere for dem at finde ud af, hvad slangen du blev bidt af, hvis du faktisk har slangen. Og selvfølgelig er det. Så bare tag den og så læg den op på bordet. Ja. Det er den dag, jeg er blevet hapt til dag, og det er lige der. Super. Nova. Nej, ikke supernova. Nej, ja. Su-nu-nova. Su-nu-bu-nova. Ja. Pulu-pulu, Lotte, hvor er du henne? Jeg ved ikke, hvorfor det lige kom ind i dit... Nej, det tør sig godt. Nå. Slangen, hvor faldt jeg af? Det kan jeg ikke engang huske. Der var noget med mikrofoner, og så ja, var noget med... det er rigtigt. Lyden fra mit klip, min datter, det var en super fed oplevelse, og jeg er så ked af, at den lyd, den gik i stykker for mig. Jeg har forsøgt at rette op på den, jeg har forsøgt at køre den igennem alle former for filtre, jeg havde i, hvad vi kom i... Da Vinci? Yes. Har du fået 16'eren? Ja. Hvordan er den? Nej, nå. Super god dag, datter, lyd, yay, få købt, gjort noget ved, nu skulle den gerne spille. Nu skal jeg så bare finde ud af, hvordan jeg rammer det rigtige og rigtige niveau, fordi det har jeg nemlig problemer med. Slut! 16'eren, hvor er den? Indtil videre har jeg ikke oplevet sådan de store forskelle. Nå, så bruger du den kun til at snippe med, eller hvad? Ja, det er det, jeg primært gør. Når jeg, altså, farvelægger du ikke? Ikke rigtigt på min blog. Jeg har jo ikke noget, du skal tænke på, Filmurgy Raw eller noget, der gør, at jeg egentlig reelt kan farvelægge. Det gør jeg heller ikke. Nå, men så jeg er sådan lidt... Jeg har taget de her neutrale indstillinger. Der er en... Ja, men det synes jeg stadigvæk er lidt noget... Jeg lever bare med det billede, jeg får ud af kameraet. Jeg kunne måske godt... Hvilket gør, at han har problemer med sin hvidbalance, ligesom han. Jamen, det er bare fordi, jeg indstiller min hvide balance. Det er det, der med nok. Det gør jeg også. Min, den går ikke på auto. Det kan min heller ikke. Du skal bare lige huske, at du skal lige teste ind til, om du har været udenfor eller indenfor. Eller... Nej. Det valgte så at sige, mere end hedder CineStyle. Det er sådan en ting, du kan gå ind på en hjemmeside og hente ned. Og CineStyle gør så, at du får det mest matte ud af dit kamera, som du kan slippe afsted med. Ja, den fladeste billedprofil. Lige præcis. Den fladeste billedprofil, du overhovedet kan få ud af det kamera, som du har. Og så kan du så gå ind og redigere den i post, og du kan give den en boost, og den fanger en masse mere dybde. Men ingen tvivl om, RAW ville have været bedre. Jeg tror, jeg undlader det, fordi jeg har set lidt for mange, der har leget med deres billede og sådan forsøgt at color grade det, fordi de hørte, vi skal color grade det, men ikke har anet, hvad de har lavet. Nej. Og derfor totalt ødelagt det produkt, de fik ud af deres kamera oprindeligt. Ja, det har jeg nemlig også, men der er kun én måde at komme frem på, og det er øvelse. Ja, ja. Og det, men det... så kan man filme nogle klip, man vælger at sige, dem her skal jeg lege med at øve med, fordi det har jeg også gjort. Sej. Men det vælger jeg. Optager alt, og så optager så flat profil som muligt. Men det vælger jeg bare ikke at smide ud, fordi det her, eller det smider jeg ud, og ikke smider ud på nettet. Nej, smider ikke op, smider ud. Smider ikke op, smider ud, ja. Yes. Fordi jeg, der har jeg siddet og leget med at sætte med LUTs og sætte og hæve i alt muligt. Og de der LUTs der, ikke også? Mm. Der kan jeg reklamandere i forhold til mit kamera. Den der hedder Black Magic 3 og 4 video, tror jeg den hedder. Og det er ikke LUT. Det er som regel dem, jeg bruger. Og så går jeg hen på hvid balance, den der hedder svag eller dårlig belysning. Ja. Og ikke noget med Kelvin. Nej. Og så flad en profil som overhovedet muligt. Og så smider de der LUTs over på, og det får jeg faktisk
synes personligt selv et knaldgodt billede. Mm. Jeg tror meget af det stammer så fra, at jeg egentlig er ret doven i min redigering. Okay. Men det er også fordi... Han kan godt lige at bruge sin tid på anden vis i sin redigering, fordi han sagde sidste gang, kan I huske det? Nej, I så det måske ikke helt vejen igennem, for det var der, lyden dem blev træls. Hurra for ham nu! Så vi ikke holder ham hen på opbådet. Hvad kan man sige i forhold til det? For mig, når jeg vlogger, eller jeg fortæller eller noget, så er det meget mit budskab, jeg lægger vægt på, hvis man kan sige det sådan. Sådan, yes. Og derfor har det sådan lidt, at hvis det, der er vigtigt, er at blive det ord, så er det vigtigt, at det er dem, jeg lægger vægt på, og så ikke totalt ødelægger det ved at distrahere folk med fancy... Nej, selvfølgelig. Eller klipninger, eller... Ødelagt farve, eller nej. Ja, ødelægger okay, farverne, eller alt muligt andet. Hvis det, der, jeg egentlig gerne vil have, at folk lægger mærke til, er, hvad jeg siger. Så, altså, okay, undskyld. Så vil jeg faktisk næsten foreslå, at du kører sort-hvid. Det har jeg også overvejet, men det bliver bare lidt for kedeligt. Jamen, det er dit budskab. Eller, spillet, lyd. Ja. Lad mig lige tale lyd og farve og billede her. Fordi så kan jeg bagefter sige, at jeg faktisk har gjort det engang. Okay, godt. Så skal dit ord, som du siger, være interessant, og være så fangende, at der er farver i det i sig selv, kontra sort-hvid billede. Undskyld, så kommer lige grimme ord her. Det klipper du selvfølgelig ud, men jeg skal af med det, fordi jeg ellers brænder ind med det. Det kunne være blæret, mand! Ja, men jeg har gjort det en gang, da jeg var i at holde på noget tid siden et halvt års pause, hvor jeg havde det af absolut... Ja, det kan I se over på hans kanal. Har du ikke lavet en video om det, eller har du kun valgt at snakke om det? Jeg har både lavet videoer og snakket om det alt muligt. Ja, okay, ja. Men da jeg kom tilbage derfra, der startede jeg nemlig videoen i sort-hvid. Ja. Fordi jeg bespørger med sort-hvid er også den stemning, det giver. Og det giver en mere bedrøvet og en mere sørgelig stemning. Det gør det. Men igen, farver har også en fortælling i sig selv. Det kan måske bedre gå på fotografier, hvor du siger, at fotografier, jamen manden, der har valgt at tage det her billede, har valgt at fjerne alt, hvad der hedder farve fra det, for at du har fokus på selve motivet og fortællingen i motivet, i stedet for at have fokus på, nej, hvor nogle flot farver, den der, undskyld, nu bruger jeg afrikanere, fordi de er meget, meget farverige i deres tøj, ikke? Jeg kunne forestille mig, at måske det var en landsby ødelæggelse og urin, men alligevel så er der nogen, der har noget farverigt tøj på, for ligesom at løfte humøret på en eller anden måde, ikke? Og der vil du så bare måske blive fange mere kjolen end så meget andet. Men det kunne være et interessant eksperiment i det. Jeg vil notere mig den, og det kan godt være, at jeg leger med den. Stjæler den og leger med den. Det er helt okay, for jeg har ikke planer om, at skal bruge den til noget. Jamen. Men det var, fordi så farverig er mit ord budskab nemlig ikke. Nej, heller ikke altid, at mit budskab er så farverigt. De er så lange. Og hvorfor bliver de lange? Det er, fordi Brian snakker. Men for mig er mit budskab bare nogle gange vigtigere end billedet. Ja. Men så kunne man måske bruge det som pointer, for at det måske ikke var det hele, der skulle være. Fordi jeg har lagt mærke til, at der er også mange, der bruger dem nemlig i forhold til, nu sker der noget sørgeligt eller noget trist, og så ryger farven af. Det synes jeg måske også er lidt... Nu sker der et eller andet trist eller et eller andet sørgeligt, så ryger farven af, og så finder vi det her standard klavermusik med en stryger, og så... Ja, for lige at... prikke den med, ikke? Ja. Men det, jeg godt kunne tænke mig faktisk, det var at lave noget gammeldags noget, og så have det der filter til at køre hen over skærmen, som gør, at den kommer til at lide til en gammel sort-hvid film fra da det ikke var digitalt. Ja. Har du fået styr på det der? Ja, så bremser vi lige igen. Så er det her vejarbejde. Velkommen til Fyn. Yep, øen, der bare skal passeres. Ja. Så tager jeg lige under vejret indenom dig. Det der med, folk siger, at Fyn er et fartbom, det er det virkelig for tiden nu her, hvor de har vejarbejder. Det er helt vildt. Han ved, hvad jeg snakker om. Vi har været over to gange indenfor. Er det ikke den her måned? Altså sidste måned. Ja. Der var... 2 måneder. 2 gange. Lige klods op og ned hinanden. Forhåbentlig så bliver den her gang lidt mindre hektisk. Det håber jeg det. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig, for lige at snakke om noget. Jeg kunne godt tænke mig, at det kunne lade sig gøre, at vi fik lokalt 2 dage. 3 dage. 3 dage synes jeg bare er for meget, fordi nej. Et eller andet sted skal ud og give den gas og alt muligt andet, der er åndssvagt. Prøv at høre her. Ja, ideen med 3 dage er... Eller prøver. Stil op om fredagen, afhold show om lørdagen. Ja, og rydde ned om søndagen. Det og gjorde den, vi. Og den virker logisk nok. Det for gjorde mig vi også. Sidst i år gjorde vi det kun på en dag. Sidste år gjorde vi det over 3 dage. Det fungerede så meget bedre. Ja, men jeg vil stadigvæk sige, det vi lavede fungerede. Der var ikke. Nej, det fungerede. Folk var bare alt for smadret. Det er helt sikkert, helt sikkert. Altså. Der var ikke nogen af os, der var på top, men vi fik gjort det vi skulle. Det gjorde vi. Og jeg synes, vi fik gjort det rigtig godt. Jeg havde forventet, jeg havde hørt, og jeg havde bygget min egen idé op ind i hovedet om hvordan og hvorledes det kunne komme til at tage sig ud. Og det var ikke fornuftigt. Nej. Det var ikke heldigt, for at sige det mildt. Jeg frygtede virkelig, at Thomas skulle eksplodere, som der blev sagt. Ja. Det blev gjort klart for folk, at det var den sure. Han var overhovedet ikke sur. Enten en gang, hvor Brian han lige skulle pille ved sit kamera. Mange bare trykke på en enkelt knap, så var vi klar til at gå. Men i stedet for, så tog vi lige en diskodasko. Og det har endnu mod Thomas at gøre, og mig og Thomas tog den snak i bilen, når vi kom udenfor. Og fik på plads, at kommunikation er en vigtig ting. Rigtig vigtig ting. Fordi havde jeg fortalt Thomas det, så vidste Thomas, hvad det var, det gik ud på, i stedet for, at jeg sagde, ja, jeg skal bare lige i Thomas' øre. Og for mange andre kan jeg høre, hvordan han også på vejen på den. Bare lige. Hvis du har hørt den mange gange nok, og det så bliver ikke bare lige, men det faktisk er et kvarter,
så går den ikke længere. Og så bliver man tvær, når man hører den. Mm. Jeg står med min tanke inde i min tankegang, ikke? At jeg skal bare trykke på den knap her. Jeg skal bare lige regulere den der kamera der, så jeg faktisk godt kører klar. Det ved Thomas ikke noget om, så derfor. Jeg skulle sige, der er også forskel. Der er også forskel på den måde problemet er med bare lige. Ja. Er, at folk får aldrig sagt, hvad det er, de bare lige skal. Nej, de vælger sagt, at bruge den som undskyldning. Ja, jeg skal bare lige, ja, i stedet for at sige, jeg skal lige have trykket op så her, eller jeg skal lige have indstillet her. Og der, hvor den bliver rigtig irriterende, er, jeg tror, hvis det er... Jeg tror faktisk, det er til 2 sekunder. 2 sekunder. Ja. Men det er også bare 2 sekunder for nogen, der kan 2 sekunder bare være lang. Ja, men jeg kan ikke huske, hvad for en af dem, jeg brugte. Den med bare lige, synes jeg, er rigtig irriterende. Det er den også. Den er møg irriterende. Den er møg irriterende, men den er møg irriterende, hvis også det er fordi, at vedkommende skal noget, der ligger helt uden for den aftalte ramme. Ja. At hvis det er, at du står, du har aftalt, at du skal være inden for et eller andet, for eksempel nu, du skulle være på billetter op, du skulle være i baren, ja, til Supernova. Ja. Og hvis du siger, at jeg skal bare lige hjælpe Svante med det her. Ja, lyden. Med lyden. Eller video. Eller videoen. Eller ophæng, ja. Ja, så er det jo to ting, der overhovedet ikke har med hinanden at gøre. Ja. Og så jeg skal bare lige, så kan den være øretævende indbydende. Ja. Men jeg sagde også til jer, inden vi startede op, der sagde jeg også, at vi var ude, ja, i en situation, hvor Brian han godt kunne finde på at have, flyver fra projekt til projekt. Du kunne se, hvor jeg var efter dig med det der HDMI-kabel, der var ud af et kamera, ja, hvor jeg var sådan lidt, det skal du ikke bekymre dig om. Nej. Hvis det går i stykker, så går det i stykker, så er det mig, der har truffet en beslutning, der var forkert. Ja. Du skal ikke fokusere på det, det skal du være ligeglad med. Der har jeg sådan lidt, altså der er vi simpelthen for tæt på datoen til, at, ja, jeg kan være ligeglad med det, og så er jeg lidt ligeglad med, hvordan han er ligeglad med det. Ja, ja. Og det er jo så sådan to forskellige situationer, man står i. At en ser det anderledes end anden, det er også okay. Jeg har ikke noget mod det. Jeg ved ikke, om det ødelagde din dag. Nej, det gjorde det ikke. Det er ikke stress eller noget. Det der var vigtigt for mig, var bare, at du lige fik fjernet fokuset fra det der irriterende stik, ja, til faktisk at få reguleret billedet. Yes. Og at det sådan, jeg kunne mærke lige der, holdt det der tilbage fra faktisk lige at gøre det, du skulle gøre. Ja, det gjorde det delvis, men, ja, jeg prøvede samtidig så også eller hvad kan holde man sige, fokus. Det splittede dit fokus på to ting. Ja, det gjorde det nemlig, i stedet for at have fuld fokus på en. Mm. Men det er bare, jeg tænker, ja, bare, hvis det der HDMI, det stik, det knækker, så er jeg nødt til at spørge dig, nu når vi sidder i det her, ja, hvordan vil du så løse situationen? Jeg var så sikker på, at det kunne holde, så den tanke strøjfede mig ikke. For jeg ved, hvad jeg har gjort med det kamera på andre tidspunkter, der har været værre. Hvad nu? Okay, lad os nu sige, hvis det var sket, så havde det... At det skete, fordi at du netop har mishandlet det, som du har gjort tidligere, katastrofere i, at vi havner op med et kamera, der ikke vil samarbejde. Så havde vi ikke kunne få live. Så havde jeg et backup-kamera. Har du det? Jeg havde, der var et backup-kamera. Åh, for helvede, det var jeg ikke klar over. Jo. Nej, det var en Maserati. Det var ingen tids. Der var en backup. Ja. Ikke en, der ville have været. Altså, det havde ikke været lige så kvalitet. Wow, men den havde været der. Der var en backup. Okay. Jeg har altid en backup klar. Det skal man nemlig. Det skal præcis, man. Det var det. Jeg var ikke klar, at manden havde en backup, for han spurgte nemlig efter et kamera. Og jeg tror vist nok, jeg forsøgte at stille med et, men det kunne jeg. Det er jo det Sony kamera, som jeg gerne vil have vist dig frem og gå og snakke lidt om og noget. Og nu har jeg endelig ham i bussen her. Jo, jamen det var i forhold til... det var en plan, der slet aldrig blev til noget, fordi der var aldrig flere end dig, der bød ind med, hvad de egentlig lå inde med at udstyre. Nå, ja, okay. Okay. For det var, hvis vi skulle have brugt flere kameravinkler. Ja, lige præcis. Men det blev fuldkommen ligegyldigt, fordi der var ikke andre end dig, der bød ind med noget. Nej, og det er så der, undskyld jeg siger det, men der er savner der, der nogle gange er et lille, der er et lille problem i Galaxy, det der med, at man... Ikke for at række ned på os selv, ikke for at skyde fingre efter nogen som helst overhovedet, for det er sådan set hele gruppen på nær egoisten her. Men problemløse, det vil jeg gerne være. Men problemet er også, at folk ikke ved, hvordan de skal komme med den negative bekræftelse. Hvis ikke de har det. Ja. Så i stedet for at sige, det lægger jeg ikke inde med, så svarer folk bare ikke. Eller i stedet for at sige, det har jeg ikke mulighed for, så svarer folk bare ikke. Det er i hvert fald sådan, jeg begyndte at tolke det. Okay, at hvis ikke det var jeg så også noget... en god måde at gøre det på. Men igen, der har jeg Brian så den her, som jeg det bliver, for eksempel... Det bliver i hvert fald nødt til at tolke det på, for at jeg kan acceptere, at folk ikke giver mig nogen besked. Ja. Så bliver jeg nødt til at tolke det som, når man, hvis ikke det, jeg får noget svar... Måde, fordi du så er det fordi, folk ikke ved, hvordan de skal sige nej. Ja, du finder et automatisk svar til dig selv. Ja, det han siger, jeg blev nødt til. Jeg kunne nemlig godt blive rigtig frustreret over, at folk ikke svarer mig. Ja. Fordi jeg, og det var også det, som jeg sad og sagde til mig og Thomas' situation, da vi sidder ude i køretøjet, kommunikation er en vigtig ting. Kommunikation er en rigtig vigtig ting. Rigtig vigtig ting. Og vi har forsøgt på så mange forskellige måder at kommunikere i Galaxy, ja, for at forsøge at finde ud af, hvad fungerer bedst. Ja. Og det vi kommer frem til nu er, at den der Facebook-gruppechat er den, der fungerer bedst. Der sker noget. Der er feedback. Der ser folk i hvert fald beskederne, og der svarer folk også. Vi har prøvet med en Discord-server. Det fungerer, når vi holder et møde, og folk snakker. Fungerer det, men at skrive beskeder derinde, det fungerer ikke. Vi har prøvet med nyhedsmail. Det, du er inde på Facebook, du er inde på Messenger, du er i programmerne. Det var fordi, vi fik besked fra nogen, der synes, at den der chat den meget hurtigt blev spamagtig, og det kunne være svært at følge med i. Hvis ikke det kan med. Det også, hvis du ikke har været med fra starten. Det kan være med fra starten. Og en gang imellem, så sidder jeg på arbejde,
bare lige pludselig siger det bare ding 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 ding. What the? Ja. Åh, selvfølgelig det er Galaxy der er gang. Så må jeg lige slå over, fordi jeg sidder med folk i bussen. Ja. Men det er så lige nu, det er det der lige nu virker som det bedste kommunikationsværktøj. Ja. Fordi kommunikation, som jeg forsøger at sige her, det er altså en væsentlig ting, og det er rigtig rigtig vigtigt for folk. Super vigtigt. Rigtig vigtigt for folk, fordi står du i den anden ende og forsøger at finde ud af noget eller finde en løsning eller et eller andet, så er det altså bare rarere, at der lander noget information til dig, end der ikke lander noget. Fordi så har du sådan lidt, jamen er der nogen af jer, der ligger ind med det eller ej? Og hvis der så er en, der gør og ikke har set det, ikke har valgt at svare, eller ikke har givet at svare, så har vi da et problem. Den bedste, fordi manden han står og mangler noget, og han kunne måske have sparet nogle penge, hvis han bare skulle have lånt det til en optagelse eller to. Hvis den bedste, jeg har lært af sådan, det var da jeg lærte som cykelmekaniker, hvor min chef sagde til mig, svar med et ja eller et nej. Ja. Ikke med et ja, ikke med et jo, eller med fordi et, så trækker du over i... Nej, også fordi så ved du heller ikke, hvad det betyder. Nej, lige præcis. Så bliver der en form for misforståelse. Det betyder ja, og nej betyder nej. Det har vi og rimelig... måske... Jamen... Nej, nej. Mm. Og et måske... Det kan du ikke bruge det noget. Du får et måske, hvad så? Så skal du have et svar. Hvis du får et måske, hvor ligger du så hen? Jamen det... Jeg vil gerne have din optik på et måske. Fordi jeg ved, et hvordan måske... børns optik på måske det er i dag. Ja. Et måske for mig er lige del ja og lige del nej. Fang i den derude. 50-50. Der er ikke noget med, et måske er et mere ja, end det er et nej. Eller måske er det samme som ja. Nej, det er det ikke. Nej. Måske det er 50-50. Det er ja, det er nej. Den kan falde til begge fordele. Og hvem har også sagt det? Det har Anders og Madison. Ja. Og jeg synes faktisk, det er en super, super god pointe, han har. Lige der. Et måske er lige det, Janne. Et måske er, det ved vi ikke. Det, et måske er, et, hvis måske det bliver muligt. Måske kan vi finde ud af eller, ja. Så har du så valgt at tilføje noget. Så ved du det ikke. Det lyder mere sådan, som om, at der er muligheder, men vi er ikke sikre. Jeg vil faktisk sige, jeg tolker som regel et måske, at jeg begynder at tolke mere som et nej. Ja. For ikke at blive ked af det, når nejet kommer. Yes. At hvis jeg allerede betragter måskeet som et, når det bliver et nej, så er det pissevildt, når det sker, når det jaet så kommer. Ja. Så bliver det ja, det kommer også an på, hvordan moskeet bliver serveret. Fordi du kan godt høre på nogen, om det er sådan et, hvor det er, de, fordi vi ikke kender os sammen til at sige nej. Og det er jo lidt det samme som at lade være med at give dig et svar. Mm. I min optik, så hænger den i samme bås, den der. Mm. Eller den der positive måske, hvor det er, du kan fornemme, at folk vil rigtig gerne, men de skal lige finde ud af et eller andet... Jeg har den for eksempel i forhold til transport. Jeg bliver nødt til at svare rigtig... At jeg vil rigtig gerne lige finde ud af, hvordan transportmuligheden for mig egentlig lige er. Ja. Jeg vil rigtig gerne, så bliver nødt til at sige måske, for jeg skal lige finde ud af, om det kan lykkes med transport. Ja. Og der er det jo mere et ja, måske, end det men det der måske, det er bare sådan... Så vil jeg hellere lade den her, må jeg vente med at give dig et svar til, at jeg ved det. Jamen, altså, det er lige præcis derfor, jeg synes, du er et fantastisk væsen. Situationen er den, at det, jeg gerne vil sige til Svante her, det er, jeg synes, han er en super spændende person. Det har jeg sagt flere gange nu, og det mener jeg stadigvæk. Netop fordi den måde, han udtrykker sig på, den måde, han vælger at reflektere over ting på, den måde, han siger, den måde, han formulerer, den måde, han tænker, den måde, han reflekterer over ting på, det gør han faktisk selv sågar. Når han snakker. Altså han sidder, nu har jeg haft ham i halvanden time her, og vi sidder og har en samtale. Lige så går han sådan lidt i stå, hvor han sidder. Du kan se, at han sidder og tænker. Jeg synes, det er fascinerende et eller andet sted, at et væsen, en person som ham, gør sådan noget. Det er jo ikke for sjovt, at jeg sagde, hvad jeg sagde til Leif. Nej, nej. Jeg synes, du er et spændende væsen, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at grave i toppen på dig. Og det er ikke fordi, der skal en skov, eller der skal skæres op på skallen og grave lidt. Ja, så der ligger Bibelen. Nej, der ligger noget andet der. Hvad er det for noget? Nej, ja, der Er du en tredjedel satanist? Nej! Nej. Det er min udsagn, den der. Det er nok så langt væk fra det, du kan komme. Lige præcis. Det er jo sådan set det, jeg synes er fascinerende ved ham. Og det er også derfor, jeg tilbød ham for... Jeg tror, jeg forsøgte at starte den her op et par gange. For at få den færdiggjort. Det er derfor, jeg valgte at tage ham med i dag. Fordi han kan ikke stikke af. Han kan ikke gå på WC. Han kan ikke løbe ud af døren. Der er ikke noget rafluft. Nu har jeg ham. Jeg har ham indtil batteriet det dør. Så nu kan jeg få gravet alt det, jeg vil, men altså igen, alt har sin start, alt det skal lige arbejdes frem og sådan noget. Fordi det kunne jeg godt mærke, starten der, den var lidt... Skal lige vågne? Ja, lige præcis. Du kunne nok lige pludselig bare... Shubidua, shubidua. Nå, kørte du den ind i hovedet? Shubidua, shubidua. Der kan jeg slet ikke være med. Det ved jeg ikke engang, om jeg gjorde. Det gjorde bare og når der. Du siger det der, så begynder jeg at tænke. Fantastiske Toyota, fantastiske Toyota, men det fantastiske er jo Toyota. Jo, jo. Eller, vi elsker uniformer. Vi elsker uniformer. Og det der, det gør bare allerede der, at han er langt over sin aldersgrænse. Langt over. Det er sådan noget, min far han hørte, som jeg blev tvunget til at høre, som bare bringer børneminder frem, så det sparker. R-O-V. Eller R-E-V. Eller M-O-S. Eller P-O-P.
Pop, pop, vi tilbage nu. Pop, pop på din skærm. Whoop, whoop, lidt mere. Whoop, whoop, sådan der. Så kan du også lidt få lidt unge igen, når vi tager Nick og Jay-referencen i stedet for. Jeg sad bare lige og tænkte, på skærmen, har de sagt på skærmen? På skærmen? Nej, ja, fordi jeg hørte den som klop. Jamen, de siger, pop, pop, vi tilbage nu. Pop, pop på din klop. Jeg tror både de har en med klop, og de okay, har også en godt, med de... fordi den anden der, den der var sådan... Jamen, fordi de har også noget med, at de er tilbage på din skærm i forhold til, at der er en ny musikvideo. I forhold til, at det var... Kunne det så måske være noget, Brian ikke har lagt mærke til, som ligger før i musikvideoen, eller på i musikvideoen? Så har bare valgt at kontinuerligt synge klop. Fordi jeg tror ikke, man skal pille med den der. Det kan du også. Nogle gange hører den altså. Nogle gange hører den også syner. Men det ved jeg fra mig selv af. Men der er et nummer, jeg har, som jeg synes, der er helt fantastisk. Fordi den udgave, jeg har af den, der synger hun, I would like it. Jeg vil gerne gøre det. Freaky Girlfriend eller sådan noget, tror jeg, den hedder. Og den er der blevet lavet en udgave af, som ikke er ret mange har. Og det er faktisk, hvor hun gerne vil B-O-L-L-E fyren. Til dem, der nu ikke kan stave for ret for det. Men nej, det var bare lige det, jeg vil sige. Det var musik. Vi hører alle sammen med forskellige ører på tingene. En af mine yndlingsting i danske sprog er, at det hedder, at du hører syner. Når du hører noget forkert, så hører du syner. Ja. Noget, jeg synes, det er sjovt, det er, når en blind mand han fortæller dig, Brian, ja, hvor er du henne? Jeg er lige her. Okay. Du skal bare høre mig i dag, ikke også? Så var jeg lige inde og se den fedeste film. Jørgen? Ja, Brian? Du er blind. Kan du så godt fix mig den bare, ja? Han var en fantastisk fin. Han eksisterer stadigvæk, han lever stadigvæk, bedste velgående. Ovenikøb i Aarhus. Nej, jeg vil med, at man kan høre det. Tesla! Herovre. Men på norske plader. Ja, der var en af mine kammerater, der fortalte mig, at EL... Avion. Skal vi... Ja, det tror jeg faktisk, vi skal. 7 km til Odense. EL nummerplader på norske Tesla kunne have været genial. Og faktisk lidt lige samtidig. Ja, jeg skal ligesom... Men den her, den hed EV. Navigerer til Odense Banegård. Hun er så dejlig. Hun gør, hvad man siger til. Det er faktisk sjovt, fordi min datter, hun har en phone. Og hun har bare de vildeste diskussioner med Siri. Siri, hvad siger ræven? Den siger rev, eller sådan et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er, men... Skal vi slukke ham derovre så, hvis hun skal til at brokke sig? Skal du til at brokke dig, siger jeg da. Ja, hun vil gerne plappe op en gang imellem i hvert fald. Kan du ikke bare kvæle lyden, og så holde den i skærmen? Bare kvæle lyden, og så holde den. Ja. Vi skal til, vi kan. Om 1 kilometer, så er det bare mig, der plapper op en gang imellem i stedet for. Ja, det er ligesom Tesla. Tesla. Nå, den har vi brugt. Det er den samme. Han er sgu vågen. Han har fået kaffe. Nej. Nej, han er faktisk ikke. Det er lidt synd for ham faktisk. Jeg drikker ikke kaffe. Okay, der vil jeg så ikke lige lade den her hænge, men det er klart en high five. Så der er ingen synkronisering, så det er okay. Så om 500 meter, tag afkørslen på højre hånd. Ja, takker. Du kan godt høre, jeg har trænet den her stemme mange gange til at lyde, som om den har pause efter hvert ord. Det har den faktisk. Jeg lagde mærke til et eller andet i en af dine sidste klip, tror jeg det var. At du gjorde noget af det samme. Jamen det er bare, jeg har sådan en fortællerstemme, som ikke går her, men som ligger lidt dybere ned, bliver lidt mere roligere eftertænksom og trækker vejret på sådan en anden måde, der bliver mere stille, mere rolig, og du skal lade være med at falde i søvn lige om lidt. DUNK! Svante, jeg er nødt til at spørge dig om en ting, og den her, den personlig, den er privat. Afkørsel mod centrum. På den måde. Når du nu sidder og redigerer din video, siger du, går højt op i det her med at få ting til at lyde rigtigt, eller få dit budskab ordentligt ud, eller alt det her pjat her. Så er jeg nødt til at spørge dig, hvorfor du ikke vælger at gøre noget ved din Hvorfor ikke vil jeg gøre noget ved min ømmes? Ja, for eksempel at klippe dem ud. Fordi, som du sagde til mig, du bruger dem som tænkepause. Ja. Og når du så har en tænkepause... Jeg tror, det er fordi, hvis... Vi pauser bare hele situationen. Jeg kigger bare akkurat samme vinkel hele, indtil du kommer med noget. Hvis det er, at jeg har behov for en pause i min tankereflektion, hvis det er fordi, jeg kan mærke, at jeg er ved at koble mig... Hvis jeg kan mærke, at jeg er så hurtig, at jeg ikke selv kan nå at følge med, ja. Og derfor har behov for en tankepause og bruger det med et ømme, ja. Så konstaterer jeg også nogle gange i min redigering, så har de folk, der ser min video, nok også behov for en pause til at nå at kunne følge med. Derfor synes jeg nogle gange...
at det kan være, derfor klipper jeg ikke helt sammen, som helt, jeg gør, sammen. Fordi jeg snipper fordi, alt ud, hvad jeg har pause. Det fordi jeg konstaterer nogle gange, at hvis jeg holder en pause, så har min pause også som regel en betydning. Hvis det er, at det bare er en pause, fordi det er en tænkepause, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skal sige. Ja. Men hvis det er, fordi jeg holder en pause for at bekræfte eller for at undertrykke en pointe. For at folk lige får lov til at synge ind. Eller for at folk får lov til at synge ind. Ja. Så synes jeg, så giver det jo ikke mening, hvis jeg bevidst holder en pause for at understrege en pointe. Så nytter det jo ikke noget at klippe den pause ud. Nej. Den forstår jeg. Hvis det er en pause på et og det der så nogle gange kan være mit problem, er, at jeg ved, at det her med pauser på dansk YouTube er så ubrugt, ja, at jeg kommer til at bruge et i stedet for, fordi så virker det ikke på samme måde som en pause. Nej. Og jeg så, og det er sådan et eller andet, jeg ved, jeg er meget bevidst omkring det i forhold til, at hvis jeg holder en pause, som sagt, for at understrege en pointe, det siger han altså. Så skal han, den pause blive ved med at være der, fordi pauserne i vores sprog er en vigtig ting. Ja. At hvis alting bare kommer i en køre, uden pause, uden nogen modulation, uden nogen kæle omkring, du skal til venstre hernede. Ja tak, højre, venstre, ja. At så får alting lige stor betydning, og ikke alt vi kommunikerer, ikke alt vi siger, har lige stor betydning. Nej, der er masser, og det er jo der, jeg har et problem med, for eksempel for skåret mit fra, fordi jeg synes jo, alt sammen er vigtigt, og nogle gange for at se det klip 2 måneder efter, og så kigger på det, og så tænker jeg, okay, du siger faktisk det samme der, og du siger det samme der, og du gør det faktisk også derhen. Men der er sådan cirka 7 minutter spænd imellem hver gang, du siger det. Det kunne man godt have været uden, ikke? Men da man sad og redigerede det, så man det ikke, fordi man eventuelt set sig blind på det ene klip. Rigtig farligt. Altså nogle gange, hvis man kunne få en anden til at redigere sit eget indhold, ja, tror jeg, det ville være det allerbedste, fordi den der med Kill Your Darlings. Ja. Og det er så svært selv at gøre, fordi du har en eller anden idé om, hvordan det skal være, eller du, ja, ved, hvordan du har set det, eller du ved, hvordan du har tænkt det. Ja. Mens at hvis du giver dit materiale til en anden, så får du faktisk det budskab ud, som du et eller andet sted forsøger at sende, tænker jeg, fordi det er jo sådan, en person skal se det. Ja. Men det er også derfor, det er rigtig, rigtig svært at få den der kritik fra nogen en gang imellem. Fordi den er alt efter, hvordan du giver den, så er den meget demotiverende. Og også fordi, at rigtig meget kritik kan også være i overkant. Jamen, også fordi det virker overvældende, synes jeg, fordi jamen, det her det er din lille baby, ikke? Også fordi det er kritik, det er ikke konstruktiv kritik. Der er stor forskel på de to, ja. Hvor det er, at nogen bare kom, altså... For at jorde en. Hvordan var det, at der efter Supernova var en, der var ude og sige, det er lort. Og det gjorde han kort tid efter, og det var jeg ret skuffet over. Han fik så også kædet nogle ting sammen med Supernova, som ikke, som ikke havde... Som for eksempel viser lidt pizza. Ja, viser lidt pizza. Maden, han brokkede sig over, var for dyr, havde intet med os at gøre. Den havde han været ude og købe andet sted. Ja. Det fik han ikke på nogen måde fortalt. Og så brokkede de sig over, at de skulle vise billet igen, da de kom ind, fordi de ikke havde noget stempel på hånden eller noget bind eller bånd. Jo. Men lad os nu se frem i tiden også, ikke? Ja, en af de ting, vi allerede har fokus på, at til næste år skal der være et eller andet system i, at folk får et eller andet stempel eller et armbånd eller et eller andet, ja, sådan at det ikke sker. Hvis der havde været udskiftning af folk dernede, ja, hvis ikke det var de samme, der sad der, så kan, ja, de ikke, jamen jeg har vist min billet til ham, altså, ja, jamen det kunne være, komme og sige. Lige præcis. Du fortsætter bare lige ud. Yep. Og det er der, jeg skulle sige, det er det, der nogle gange, det er det, der bliver problemet nogle gange, er, at kritikken ikke er konstruktiv, at det bare bliver, det var for dårligt. Ja. I stedet for den der... Han har jo nej-hatten på, synes jeg. Ja, men det... Nej, det er ikke lige mig. Nej, men det er jo bare, jeg vil bare gerne videre, end bare lige det, ja, og det kan konkret. Det kan jeg godt forstå, fordi... men det er fordi, jeg har noget inden i, jeg ikke føler, jeg er kommet af med, og derfor så vender jeg tilbage, ja, til sådan noget. Ja. Og det er en rigtig, rigtig stor ulempe hos mig. Og grunden til, at jeg synes, han havde nej-hatten på, det var fordi, at han var negativ fra start til slut omkring alt, hvad der var omkring det. Han, var ikke, han sad ikke og snakket med nogen, han sad ikke og kommunikeret med så mange andre, som så mange andre af YouTuberne gjorde. Han så ikke selve momentet i, at det her det er for små YouTuber, det er hyggens grund og skyld og stund, at det her. Hvis du bemærker kommentarfeltet, ja, på den video. Det har jeg ikke været, jeg har ikke turde gå derned, fordi jeg har så meget negativ forhold. Nej, det kunne mine fingre godt finde på, og det skal men det får du slet ikke lyst til, fordi jeg vil sige, der er de mest geniale kommentarer på folk, som netop pointerer, at hey mester, det er for små hyggelige YouTuber. Jamen også den her med, har du intet positivt at sige? Har du ikke, altså... Nå, okay. Altså, det er simpelthen et genialt udsagn omkring, har du fået nej-hatten på, for eksempel? Ja, det var der flere, der sådan var ret gode på sådan lidt her i, altså... Prøv lige at se på lys. Vi var til stede, vi giver dig ret i, der var ting, der ikke var fantastiske. Men der var det. Men du kunne også godt have fremhævet nogle af de ting, der var gode. Ja. Det kan man så desværre konstatere, at på dansk YouTube er det ikke godt content. Det er ikke godt content at være nuanceret. Hvad tænker du? Nej, at folk vil kun have negativ. Folk vil kun have noget, der er negativt, eller noget, der er ekstremt rosende. Ja. Det er faktisk at vise en nuanceret mellemvej. Det gider folk ikke. Vi er ikke i Aarhus længere, så nej, holder vi ikke, så vi holder ikke for god. Nej, det her det er taxabrønd.
Ej, det er rødt. Ja, det er også taxagrøn. Alt på et signal, det er taxagrøn. Men du siger nuanceret, varieret. Altså, jeg har det sådan lidt, at når jeg kommer ind med noget, så tænker jeg, at jeg vil have begge sider med af sagen. Jeg tænker det måske ikke nødvendigvis, fordi jeg er ikke lige så dybdegående og sindet som dig. Jeg tænker mere, jeg kunne godt finde på at sige, det vil jeg gerne. Kig lidt på, tag det gode, tag det dårlige, tag det, der sådan faldt i øjnene på mig. Og så kan det godt være, at der er et andet, der bliver overset, men så fik man min kort og refleksion over, hvad det var. Men der er jo en genre af YouTuber, som ene og alene er kommet frem på. Negativ. På at være negativ omkring forskellige ting. Ja. Fordi det kan være interessant for små børn. Lad os bare være ærlig og sige, det der på YouTube. Så er det da super fedt at høre en eller anden, som bare, det er noget lort, det her for dårligt, eller den her person er en idiot, eller... Det fjerner opmærksomheden hos dem selv ved at putte negativ over på andre. Men ja, lad os lige prøve at snakke om noget andet, fordi det kan godt nok sige, jeg går lidt tilbage i den der skrivtest. Vi er faktisk i Odense. Til højre, nede i lyskrydset her. Downtown. The Danish Brewbars. Apparently it's not fitting at all. Sorry.